Was hab hier? Hey, die Stärke, der. Stärk. Gott, Pia. Komm, du Vorschlag. Hey. Gott, immer. Bergspiele! Igor, in der. Liebe! Gott, arbeite, Pia! Ej, hvor er det ærgerligt! Ja! Tackle! Ja, det er godt hjem igen! Hele vejen, kom nu med! Ej, godt, Emilie! Godt, Emma. Ja. Kom, bevægelse klar. Kom nu klar. Yep. Var I heldige. Ja, videre! Eva, kom i løb! Ja, sku! Videre! Skyd!
Stærkt, Astrid. Rigtigt. God tid. Drible. Hun har god tid, masser af tid. Nej, hvor er det? Hvor er det stærkt spillet, Astrid? Det er stærkt, det der. Overtrådt. Højere. Nej. Du går på ydersiden. Kom igen, Pia. Kom nu, Jyderup. Masser af tid. Masser af tid. Ja. Hej. Kom igen, Astrid. Det er godt lavet. Og masser af plads hos Astrid. Sådan der. Der er ikke noget højt. Vende! Det er stærkt, Mia! Kom så! Ja! Det er godt, Mia! Kæft, det er godt arbejde! Tag fat! Ja! Yeah! Sådan der! Ja, det er godt dækket. Det er godt herovre, Stine. Hey, strids. Det er godt dækket. Stærkt arbejde, Pia. Bliv ved. Flotte, Mie! Rolig. Ikke væk fra den. Sådan. Ej, det er synd. Ej, hvad der bliver hævet i tøjet? Ej, kom nu! Kan bevæge sig uden. Stærk det der. Og så igen. Ja, det er godt spillet. Tag fat. Det er godt, Ellen. Stærkt, Ellen. Thank you.
Og så Pia. Hej. Kom så på! Ej, det er stærkt det der. Kom nu, Pia. Tænke, tænke. God tid. Kom nu. Tænke. Klar, klar. Ja! Ja! Stærkt det der. Videre! Tag fat herude. Helt ud. Der er arm. Kom. Kom, Clara. Rigtig mand. Nå, det er en god tid. Kom med den! Kom op med hænderne! Kom nu! Stregen kommer ind gennem feltet. Ja, det er rigtigt. Sådan, gode afleveringer nu. Jeg søgte bare skydestilen. Bevægelse! Bevægelse uden bold. God tid. Over et minut. Ej. Kom, Clara. Ej, kom nu. Vi skal lige væk alle sammen. Ja! Tag nu fat! Tag fat! Ja, sådan der. Klar igen. Er du klar herude, Karolina? Ja! Vende, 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 vende! Ja! Aline! Ej! Ej! Ej, det er det er flot, Pia! Så stærkt, det der! Flot arbejde, Pia!